Michael, en lidt sløv første halvleg, men så skete der lidt i anden halvleg her. Kan du lige prøve at tage os igennem, hvad det var, hvordan du oplevede anden halvleg særligt, og hvad der ligesom gjorde udfaldet her? Ja, altså første halvleg var vi var efter, men vi var efter, fordi vores kvalitet var dygtig nok, god nok, og vi får givet nogle muligheder til modstanderne via vores manglende kreativitet på bolden, som der lige manglede noget af. Så får vi jo spillet kampen lidt over i Køs hænder, og måske fortjente nok bagud også med 2 mål faktisk ved pausen. Dog havde jeg det faktisk sådan under hele kampen, også i første halvleg, at hvis vi kunne løfte den her kvalitet, så brugte vi jo meget vores pause på og ligesom få spillerne ovenpå igen, fordi jeg havde lidt sådan, at hvis vi fik vores kvalitet frem og nogle kombinationer til at lykkes, så ville vi også få mange muligheder. Og fordi det så rundt 22 og stregen skulle sættes i dag, og HB Køge var en stor del af den, så vidste jeg, havde vi lige forberedt os også på det mentale spil, der kunne komme. Og det må man sige, gjorde sig udslag i anden halvleg. Altså for det første, fordi vi jo kommer tilbage og får lavet 2 mål. Og så til sidst, HB Køge ved, at hvis de vinder, så er de i top 6, og kryds ikke er nok. Så de stille og roligt kommer man også dertil deres midtbane til at være lidt mere offensiv i det, og der vidste vi godt, at vi skulle slå til. Og der må vi så igen tale lidt om vores kvalitet, fordi vi har virkelig mange muligheder for at score det tredje mål, og også nummer 4, 5 og 6, men det var vi ikke gode nok til i dag, og så må vi stå noget skuffet tilbage med 1 point, og samtidig så må vi også erkende, at vi var nede i sækken, og var bagud 2-0 på vores egen bane ved pausen, og kommer herfra med 1 point, så ja. Sådan var det i dag. Det var virkelig begivenhedsrig, og strukturen vandt i dag i forhold til nummer 7 mod nummer 5, som i runde 22 ud af 32 skulle møde hinanden, blev så spændende og så dramatisk med røde kort, gule kort og kæmpe chancer i begge ender og straffe eller ikke straffe. Det var den del, der vandt i dag, og der skulle vi lige have tunge lige munden i dag. Der savner jeg selvfølgelig noget kvalitet fra vores side, men har også et hold, synes jeg, der viser lidt af den her optimisme, der alligevel skal tælle her i de næste 10 kampe, hvis vi overhovedet skal gøre skillende til noget. Så vi må holde en landskampspause nu, og så må vi få kigget på slutspillet, når vi lige kender det. Og så må vi tage en kamp ad gangen, fordi lige nu har vi et kvantespring efter de andre over os. Så det tager en kamp ad gangen for at se, om vi kan gøre noget overhovedet. Men vi skal ud og have det godt og have det sjovt. Få givet noget gas. Men vi skal også løfte os. Vi skal have noget mere kvalitet på de individuelle aktioner, hvis vi skal gøre os rigtig gældende, så det vil vi kigge på en kamp ad gangen. Det er vi for langt efter.